Før man kan slå masker op, så skal man lægge garn til side. Hvis man strikker med 2 tråde, skal man samle til 1 tråd, og så skal man lægge garn til side. Det jeg plejer at gøre, det er at holde min lillefinger og min tommelfinger sådan her, og tage garnet 2 gange rundt om hånden per 10 masker jeg skal slå op. Sådan her. Og så har jeg nok garn til at slå masker op. For at slå den første maske op, så laver jeg en løkke ved at folde garnet på den her måde, og tage den her tråd igennem den her løkke, og stramme til sådan her. Så får man en løkke, som jeg kan sætte på min strikpind, og stramme til. Så har du slået den første maske op. For at slå de resterende masker op, så holder jeg de her tråde med mine tommelfinger og min pegefinger. Så spreder jeg dem sådan der, og holder dem med mine lillefinger her i hånden. Så tager jeg min højre strikpind, henter den her tråd, henter den anden tråd, og igennem den her løkke, og strammer til. Så har du lavet en maske. Det gør jeg igen. Tager tråden, henter den anden tråd, og ud igen. Strammer til. Man skal ikke stramme for meget, men lige så løst, at de ligger på pinden sådan her. Og sådan slår du det antal masker op, som der er beskrevet i opskriften. Nu har jeg slået op det antal masker, jeg skal have, og jeg vil starte at strikke. Det, der er vigtigt, det er at sørge for, at dine masker ikke er snoede. Sådan her. Men at de er alle sammen den samme vej, så man kan strikke rundt på rundpinden. Og det første jeg gør, det er at placere en maskemarkør, og det vil markere omgangens start. Så vil jeg strikke den første maske, og det gør man ved at strikke den første maske, man har slået op, og på den måde så samler man maskerne, og man kan strikke rundt på rundpinden. Det er vigtigt at strikke med den tråd, der hænger fast i garnnøglerne, og ikke den tråd, som man har som en ende fra når man slår masker op. I den her opskrift skal man strikke rib, og det gør man ved at strikke annenhver ret og vrang. Så jeg vil starte med at strikke en ret maske. Det gør man ved at føre højre strikkepind ind i masken fra den her side, henter tråden og ud igen, og tager masken af pinden. Sådan har man strikket en ret maske. For at strikke en vrangmaske, så tager jeg den her tråd foran pinden, og tager min højre pind bag den her tråd, og ind i masken bagfra, henter tråden, og jeg bruger min tommelfinger til at holde på tråden, og tager den ud igennem masken igen, og masken af pinden. Så har jeg strikket en vrangmaske. For at danne det, der hedder en rib, så skal man strikke annenhver ret og vrang. Så jeg startede med en ret maske, derefter en vrangmaske, og så skal jeg igen strikke en ret maske, sådan her, og en vrangmaske, en ret maske, og en vrangmaske. Og sådan bliver man ved hele omgangen. Man kan nemlig godt se, at det her med en klump ovenpå, det er en vrangmaske, mens den her maske med et V, det er en ret maske. Og på den måde så kan man godt se, hvad man skal til at strikke, fordi så kan I se, at den sidste maske her, det var en vrangmaske, derfor skal jeg til at strikke en ret maske. Så kan I se, at det her med det her V er en ret maske, derfor skal jeg strikke en vrangmaske. Og sådan bliver jeg ved hele omgangen rundt. Nu har jeg snart kommet til min maskemarkør. Så jeg vil lige vise, hvordan man starter på den næste omgang.
Så her har jeg strikket en ret maske, så jeg skal strikke en vrang, en ret igen, og min sidste maske er en vrang maske. Så vil jeg bare flytte min maskemarkør over på den anden pind, så vil jeg starte at strikke videre igen. Og så er det nemlig vigtigt, at man strikker det her er en ret maske, så den skal igen strikkes ret. Og det næste har det her klump ovenpå, og skal derfor strikkes vrang. Så kan man se her, det her V er en ret maske, og skal strikkes ret. Og den her har en klump, og skal derfor strikkes vrang. Og sådan bliver man ved hver omgang, i så mange omgange, som det nu står i opskriften. Nu har jeg strikket den sidste runde på min rib, og jeg skal skifte til en rundpind 9 mm. Det gør jeg ved at tage min maskemarkør af, og bare tage alle de her masker på min rundpind, uden at strikke dem, men bare løfte dem over sådan her på min anden rundpind. Og det gør jeg med alle maskerne, så de er flyttet fra min rundpind 7 til min rundpind 9 mm.